Skal vi tage færgen? Nej. Skal vi på Giraffen? Nej. Vi må hellere kigge indenfor i skuret her, om der sker noget. Vi kan lige se giraffen. Ja. Ingen her. Ingen her. Og her sker der sgu noget. Der er gang i den. Der er vin og pølser og brød, og der er det hele. Så det bliver en god aften. Og udsigten. Ja. Solnedgang. Ikke endnu.